til den her video. I den her video bliver jeg så nødt til at dele den op i to, så jeg laver en squishy-samling part 2, fordi ellers bliver den her video alt for lang. I dag skal jeg vise jer min squishy-samling, der ligger nede i denne her kurv. Så lad os bare komme i gang. Jeg vil starte med at vise jer mine squishies fra normal. Og det er altså denne her hund. Den er faktisk mega soft. Den næste er denne her kat. Og så har jeg også denne her Millie de Will. Og jeg har også denne her i blå. Og den her tag her. Så vil jeg vise jer denne her bjørn. Den her gule bjørn. Og den her også et tag. Og så vil jeg vise jer denne her bamse i svaffel. Med sådan rigtig Willy Kuma ansigt. Den har også et tag. Det næste jeg vil vise jer er så mine squishies fra Squishy Buddies. Og de er både købt i Bilka, Føtex og Arne Busk. Den første er den her vildnøde kat, og den er fra Føtex. Det er sådan en catburger, og den er mega soft. Den næste er denne her ananas, også fra Føtex. Den er lidt defektet heroppe i ananas. Sådan. Og den er mega soft. Den næste er den her sæl. Og den er fra Arne Busk. Og jeg synes også bare, den er mega nuttet. Den næste er den her sky. Og den er seriøst mega slow rising. Den næste er denne her skildpadde. Den næste er den her skildpadde, og den er også fra Arne Busk. Og jeg synes bare, den er rigtig nuttet med det her ansigt, så der er bare 2 prikker og en bue. Og her er den bare sådan mega glat, og det er så mega dejligt at røre ved. Den næste jeg vil vise jer er denne her Millie de Will. Jeg har lige vist den lyserøde, der hedder Millie de Will. Og det her er så bare den blå, og den er fra Bilka. Et sødt hjerte her. Den næste er denne her unicorn bjørn. Og den har også sådan en rigtig Willy Kuma face her. Og den sidste fra Squishy Buddies er denne her bjørn. Også sådan lidt Willy Kuma-agtig. Og jeg synes den er mega nuttet. Nu vil jeg så vise jer alle mine squishies fra Soft and Slow, og de er så købt i BR og Toys R Us. Den første er denne her banan, og den er faktisk virkelig glad for, fordi den er ret sticky og mega soft, men den er ikke så slow rising. Men den er sådan ret sjov og squishy. Den næste er det her jordbær. Det er mega soft og slow rising. Den næste, jeg mangler en fra BR, så jeg mangler den der kagetingst. Okay, den er der. Donald. Nå. Det næste er så denne her donut. Den er ret defektet, sådan her.
ved hullet af donutten. Men ellers så ser den mega lækker ud. Sådan, jeg får nærmest lyst til at spise den. Is der. Den næste er denne her store donut. Halloween donut. Jeg ved ikke helt, om den er for Toys R Us eller BR, fordi jeg vandt den i en fastelavn konkurrence med hvem der er bedst udklædt. Og den er seriøst mega dense og ikke særlig slow writing. Den næste er denne her cupcake. Det var faktisk en af mine første squishes. Og den er mega defektet, seriøst, overalt. Det er helt sindssygt. Den næste er den her hjertekage. Og den er seriøst, det er nok en af mine mest defektede squishes. Den næste er denne her sådan cream puff jordbærkage. Den næste er denne her, også sådan en cream puff mintkage-agtig. Den næste er så denne her skumfiduskiks, og jeg ved ikke lige helt, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, fordi den hedder et eller andet specielt. Jeg kan ikke lige huske det. Og den er faktisk ret airy, og mega slow rising. Og mega soft igen. Den næste og den sidste, og det er den her sådan et stykke fra en rødkage. Yeah. Og den er mega airy. Ikke så slow rising, men soft. Og stingy. Og nu vil jeg så vise jer alle mine squishes fra Chow Chow. Den første jeg vil vise jer er denne her Fake Peach her. Den er i hvert fald mega soft, og jeg synes det er ret sjovt, det er sådan en kæmpe peach. Den næste er så den her pingvin, og den er sådan ret dense. Den dufter vildt mærkeligt, altså sådan et kemikalier, men både også lidt godt i det. Den næste er så denne her lille and. Den har bare sådan en nøglering her. Og den synes jeg seriøst bare er mega nuttet. Og så vil jeg også vise jer denne her jordbærkage. Og den er seriøst mega soft. Den er ikke så slow rising, men jeg elsker den virkelig. Den næste er denne her ule. Den er købt i Chow Chow, men den er fra Sunny Squishes her. Og det synes jeg bare er helt vildt, fordi at den er fra Chow Chow. Jeg vidste ikke, de havde ægte squishes. Og den lugter vildt godt. Og jeg kan rigtig godt lide den her ule. Den næste er denne her citron. Og den er mega soft her, men faktisk lidt dense her, fordi at det føles lidt som iceberg slime. Ja. Men den er i hvert fald mega soft heromme, og det er sådan der, jeg sådan mest squisher den. Den næste er det her jumbo jordbær. Det kan jeg også rigtig godt lide, men det lugter ikke særlig godt. Og den her dims her vil jeg sådan ved at ryge af. Jeg synes, den er mega slow rising. Den næste er denne her sådan marshmallow replica. Så jeg siger bare, det er en gris. Og jeg synes bare, den er mega nuttet. Men den er mega mærkelig at røre ved. Det næste er det her hamster. Og den er faktisk ret dense, men okay slow rising. Og den er seriøst bare mega nuttet. Prøv at se, nu ønsker det var et rigtig hamster. Den næste er så denne her donut. Og det var også en af mine første squishes faktisk. Som jeg købte i Chow Chow. Og det er i hvert fald den her panda donut. Den næste er den her mælk. Og det her er også en af mine første. Og den er seriøst mega soft. Og den har sådan en kawaii ansigt. Jeg synes den er mega nuttet. Den næste er så denne her kaffe
blå kaffe. Sådan, den er ret blød og dens på samme tid, sådan ret mærkelig. Og de sorte her er mega sjovt at squish. Det næste er så de her popcorn. Den har sådan en lille bjælle her, der larmer. Og altså hjemmelavet tag. Den næste er så denne her sådan kaffe, sådan kant-kaffe-agtig. Og den er mega soft, ret airy. Og mega slow rising. Seriøst, det er helt vildt. Jeg elsker slow rising squishes. Den næste er så denne her sådan efterligning af Yummy Bear, Yummy Bear Replica. Og den er ret dens, og ikke så slow rising, men den er vildt nuttet, så den er god til pynt. Den sidste fra Ciao Ciao, altså den her enhjørning. Og den har også et lille sort horn her. Den er ret defektet her ved halsen. Og har også denne her. Det var så min squishy-samling. I må meget gerne like den her video, subscribe på min kanal, og når du gerne tryk på den der klokke, hvis nogen er abonner-knappen. Og så vil jeg meget gerne skrive videoer der, hvis der er nogle bestemte videoer, jeg gerne vil have, jeg skal lave. Som for eksempel sådan noget squishy der, eller sådan noget. Ja. Men i hvert fald, hej, vi ses i min næste video. Ciao.